Undergærningens nådegave. For eksempel. Og jeg kan bare lave ting, som man ikke lige forstår. Ups, det er en undergærning. Det er, man forstår det ikke lige. Uforklarligt. Hvordan forklarer du det? Hvordan sker det lige? Hvordan sker det lige? Så var den bare lige min hånd. Og det næste øjeblik, så er den bare væk. Hej. Jeg hedder Karl, og jeg vil gerne stille op med lidelsens nådegave. Mine venner, de kalder mig også ofte lider, Karl. Jeg kan for eksempel have ondt i skulderen, bare sådan au au. Så gør det ondt. Så kan jeg også for eksempel have i går, der havde jeg ondt i knæet. Og så au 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 au. Hold op. Og det er det, jeg kan. Og nu har jeg væk. Hej, jeg hedder Bente. Jeg har tungetalens nådegave. Det vil sige, at jeg kan sige ting, som ingen andre forstår. Og jeg kan sige for eksempel... Sjurå på salet i Svanekehan. Og for eksempel... Jætten sprang over havet og med sjurå på i gade. Per Køffet var gammel og mave og sjæv, og hans fødder var trømmeløv og synet, hvad lort han hostede meget, hvad temmel i dæb og lugt der i sengen, fik ingenting gjort. Tak. Ah! Oh! Sådan der gjorde det også ondt. Ja, så kan jeg for eksempel, også med mit ansigt, kan jeg lave mange undergærninger, så kan jeg gøre sådan her. Eller sådan her. Det er også en slags undergærning, faktisk.